God aften. Mit navn er Jesper Lundgaard, og jeg spiller titelrollen i Herning Kongresscenters musical Cyrano. Vi er næsten 50 skuespillere på scenen i denne fantastiske musical, skrevet af Sebastian. Så ring allerede nu og bestil dine billetter på 70 33 13 33. Forestillingen spiller fra 7. april til 4. maj. Vi ses i Herning Kongresscenter.